forestille dig en verden, hvor frihed ikke bare er et ord, men en realitet. Hvor du ikke behøver at frygte for dit liv. En verden, hvor frihed betyder tryghed. Frihed fra gun violence og en fremtid, hvor ansvarlige beslutninger om våbenlovgivninger bliver taget for vores alles sikkerhed. Det er en verden, hvor du har fuld kontrol over din egen krop. Frihed til at træffe dine beslutninger om din sundhed, din familie, din fremtid og uden indblanding fra andre. Det er også en verden, hvor ingen skal vælge mellem at betale huslejen og gå til lægen. Vi vil sikre, at sundhedspleje er en menneskeret, ikke et privilegium. Vi kæmper for en fremtid, hvor ingen skal leve i fattigdom, for alle fortjener muligheden for et værdigt liv. Dette er ikke kun en drøm, det er et fælles vision. Det er en plan for et USA, hvor retfærdighed, lighed og muligheder er inden for rækkevidde for alle, ikke kun for de få. Jeg er Kamala Harris, og jeg tror på, at vi kan skabe denne verden. Men vi kan ikke gøre det alene. Det kræver handling, det kræver håb, og det kræver dig. Lad os vælge friheden sammen.